Jeg hedder Nanette, og jeg er 28 år. For cirka 2 år siden, der blev min far diagnosticeret med Alzheimers. Og næsten siden da, cirka i 1½ års tid, der har jeg været med i samværsgruppen her i Herning Kommune. Stemningen i gruppen er tit rigtig rar. Den kan også være rigtig alvorlig, kan også være rigtig sjov. Jeg synes, at fra da jeg kom ind i gruppen, der blev jeg mødt med nogle andre unge mennesker, som havde overskud til at høre på min historie og til at være der for mig. Jeg kan huske, at jeg var ked af det en af de første gange, jeg var her. Måske den første gang og anden gang, tror jeg. Og drengene i gruppen, de sagde, du græder bare alt det, du gerne vil. Det kan vi sagtens håndtere. Vi græder som regel ikke altid så meget selv, men det gør vi nok bare ude i bilen bagefter. Så. Jeg opsøgte gruppen i sin tid, fordi jeg havde brug for at snakke med nogle andre mennesker, der var i samme situation som mig, og også havde en forælder med demens. Jeg synes, det var svært at kunne snakke med min mor eller min egen familie på samme måde om det, som jeg kunne med nogle andre. Og også have nogle vejledere eller nogle koordinator med ind over, som vidste noget mere om det, end jeg lige gjorde, fordi det var ret nyt, og der var mange nye ting omkring sådan en sygdom, som jeg ikke vidste noget om. Der var en gang, hvor jeg fik et godt råd til at selv at ringe til den kommune, mine forældre bor i, for at bede hende om at komme hjem og besøge mine forældre, fordi jeg synes, der var behov for, at der skulle komme nogen og besøge dem. Og jeg bor ikke selv hjemme. Og det er svært at se på og ikke helt at vide, hvad man skal gribe og gøre i. Og der er det godt at have en gruppe, der kan være med til at skubbe en lidt på vej og rose en for det, man gør.